Derovre, der kommer skolestien op til skolen. Ja. Så kan vi lige se den. Med biblioteket. Så kommer biblioteket herinde. Ja, det gamle bibliotek, som er blevet solgt og skal bruges til et eller andet spændende. Nå, men der er biografen derovre. Ja. Det er en skidegod biograf. Undskyld, men ja. Med rigtig lækre sæder og popcorn og der er Brugsen over. Ja. Den bliver så meget brugt efter skole. Vi har solgt rigtig mange lillebrødlodder i Brugsen, ikke også? Ja. Og så kommer vi forbi noget vigtigt. Vores pizzeria. Milan Pizza. Hvad er din yndlingspizza? Den er svær. Jeg har rigtig mange. Din? Min er Vis Special. Ej, og derovre, der er et gåbusstop et sted. Jeg ved ikke, kan vi se det på videoen? Det kan vi godt. Der er gåbussen. Ja. Det er super hyggeligt. Der har jeg faktisk været gåbusse før. Det er der får man ligesom solgt sit hus. Det vil jeg ikke gøre. Jeg synes, det er et rigtig godt sted i Wien. Der er den der nye butik der, Osterkosten. Har du været der endnu? Jeg tror, der er kost. Kost? Osterkosten? Yes. Søborghånd. Den er mega lækker. Der skal man købe flødeboller. Rigtig mange flødeboller. Og der er der ved at blive bygget en pavillon. Ja. Det bliver et rigtig godt samlingspunkt i byen. Den der butik, ikke? Den arbejder jeg i. Af vores slagter. Ham er vi glade for. Ja, de rigtig søde slagtere, der giver os billige frikadeller. Ja. Og flæskesvær. Derinde, der var der engang en bager. Jeg kan huske mig og Helene, vi fik lov til at få sådan 3 romkugler. Rigtig billigt. Flotte billeder, der hænger rundt omkring. Ja, rigtig spændende kunst, vi har over det hele. Så kommer vi simpelthen til Annedam. Det er simpelthen, der er vi tit. Altså, der går vi tit forbi. Ja, og fodrer alle de søde ender. Yes, og derinde, der bor vores præst. Bare lige, hvis man får lyst til at besøge hende. Ja, vores søde præst Annette. Derinde. Der gik jeg til dans på et tidspunkt. Og lige endnu et maleri. Har du egentlig været inde i den der garnlager endnu? Der er rigtig meget garn i alle mulige forskellige størrelser, og strikkenål og hæklepinde og... Ja, der er plejehjemmet. De køber også tit lodder af os op ved Brugsen. Det er dem, der køber flest lodder. De er søde. Ja. Hvad har vi så her? Der har vi sådan en farvehandel. Jørgens farvehandel, for at være præcis. Ja, med maling. Ja, og tapet og mønstre. Og her var der stationen. Ja, der rejser vi rigtig meget som unge mennesker. Ja. Fordi vi kan have en bil lige nu. Dernede, der er jo så vores markedsplads. Ja, hvor der er marked. Der er rigtig hyggeligt. Det er fra påske til et eller andet tidspunkt her i efteråret, hvor det er hver eneste lørdag og onsdag, hvor der er marked. Så er der også Tivoli om sommeren. Det er og sjovt. Sankt Hans, det er også rigtig hyggeligt. Jamen, det er noget, sådan en rigtig tradition her, det er, at man kommer til Sankt Hans. Der mødes vi lige. Ja. Det er jo derovre, hvor vi stod og solgte lodder. Ja, lige foran. Altså lige under det der store røde skilt. Ja, der stod vi ude. Så man skal holde godt øje med os, når vi gør det. Ja, hver jul, der er vi der. Ja. Har vi ligesom vores tank. Der er også forsamlingshuset derovre. Ja, på den anden side af vejen. Ja, derovre. Skråt over. Det hvide hus med det røde tag. Der er banko om søndagen. Super hyggeligt. Og den mark derude, Ja. der kan man stå i telt, når der er Vigfestival. Og det er et stort event. Der skal man komme. Det er fedt. Altså, det er rigtig hyggeligt. møder en masse nye mennesker. Og mennesker, man kender i forvejen. Ja. Alle kommer. Så har vi lige vores hal igen. Den flotte nye hal. Helt grøn. Eller? Og orange inde i. Ja. Så kan man se skolen deroppe. Lige få nogle ordentlige billeder af den. Den er ordentlig pæn. Og ordentlig dejlig at gå på. Mhm. Ja, og derinde i den der glasbygning, der har vi ligesom vores sløjtlokale. Bibliotek. Havde vores sløjtlokale. Ja. Nu er det så bibliotek.